Vi er lige landet i Sydkorea, og lige om lidt så skal vi ud af flyet. Og så skal vi hen og mødes med vores allesammens yndlings Frederikke. Jeg tror aldrig, du har glædet dig til at se nogen så meget. Er det så mærkeligt, fordi jeg er bare sådan, ikke så en excited type. Jeg bliver altid glad for at se folk, men jeg er sådan, jeg glæder mig sindssygt meget til at se Fred. Angelo, why did nobody hug you like that? I have no one. I have no friends. I have no family. I have nothing left. Hej, se hvem vi er med. Vi har endelig fundet os en lille veninde. Vi er fremme i vores lille Airbnb. Ej, hvor er det fint, var. Prøv lige at se en gang. Her skal vi bo den næste 10 dages tid. Så er vi fremme i vores fine lejlighed. Her er mega hyggeligt. Har dufter rent. Her er rent. Ej, hvor er det fint. Og badeværelset. Ej, jeg dør. Det her det er vores værelse. Var det det? Ja, jeg tænkte det Mørp. Angelo. Hej. Ej, hvor er hyggeligt. Ej, hvor er her fint, guys. I love this. Står der den er langt væk? Prøv at se, hvad han gør med fingrene. Where is it? Den vej. Man må heller ikke, man er over 18. Yeah. Good beer. Mm-hmm. Good beer, good food. Det går godt, det her, var. Test. Taste-test. Okay, spændende. Jeg filmer. Nej, jeg kan ikke. Det er den samme. Ja. Vi har valgt caramel macchiato. Så nu skal vi lige se, hvordan den her smager. Så. Smag. Er den god? Ja, den er mega lækker. Mig og Frede, vi har været i noget, der hedder Olavion, som er en skincare-butik, hvor vi har købt alle de her lækre produkter. Jeg glæder mig så meget til at prøve alt det her, fordi det er sådan en helt skincare-routine. Det her det er bare sådan nogle masker selvfølgelig, ikke? Men vi glæder os, og du har fået en ekstra ting med der. Det dufter ret godt. Den er lækker. Prøv at se, hvor clear skin jeg har. Ej, oh my god. Nothing will fix your face. Vi er på vej til DMC-tur, og klokken den er sådan 7 om morgenen. Lidt i 7, så vi er så tidligt op i dag. Og det går ud på, det er, at vi skal hen og se grænsen mellem Nord- og Sydkorea. Og det bliver mega spændende. Og det er sådan en heldagstur, så nu skal vi lige køre i 2 timer derhen, tror jeg nok det er. Her har vi vores lokale guide. I am so excited. Ja, det er rigtigt. Angelo han er vores local guide. And I'm your child. Og Fred er vores child. Så har vi Steven deroppe. Steven han er onklen. Onkel Steven han er onkel Steven. Og Sami selvfølgelig. Vi sidder stadig i bussen på vej til vores DMC-tur, og vi har faktisk siddet i bussen i sådan 3 timer nu. Men fordi vejen er så glatte på motorvejen, så har der været uheld hele vejen. Vi er endelig kommet forbi al trafikken, og heldigvis forbi alt, og vi er safe. Men altså, det er så glat. Vi holder lige ind, fordi vi skal holde tissepause, og det er sådan der, jeg kan knap nok gå, så glat det er. Det er jo fuldstændig sindssygt. Prøv at se, hvor tåget det også er. Altså, vi skal lige prøve at se vejen. Jeg glider bare. Så har vi fået vores lille kort her. Og tunnelerne. Og nu er vi out and about, og det er stadig overdrevet tåget. Og
det her tog, det var det, de fragtede våben med ind til Nordkorea. Nu er vi ved grænsen. Og ved grænsen her til Nordkorea, så har Sydkorea simpelthen stillet kæmpe store højtalere, som I let kan høre i baggrunden. De spiller deres musik, så Nordkorea kan høre deres musik. Så det er en form for demonstration, propaganda. Hvad end I vil kalde det? Prøv her. Så spiller de musikken op mod grænsen. Nu skal vi ned i en tunnel, som er en af de tunneller, som nordkoreanerne har gravet tilbage i, hvad var det? Den tredje tunnel, vi skal ned i, så det er i, skal vi se datoen, i 1974. Og vi må ikke have telefoner med, så jeg filmer lige sådan, hvordan det ser ud. Så vi kommer ned her, og så får vi lov til at gå igennem hele vejen over til den her side, men så har nordkoreanerne ligesom her, der går grænsen, så har de blokeret med mur, 3 gange mure, for at vi ikke kan se ind. Men der kan vi lige se her, så der kommer vi til at kunne kigge. Okay, vi kom ned 350 meter under jorden. Men vi kunne ikke mere. Men vi kunne ikke altså sådan komme hele vejen over til vinduet. Det var meget, meget, meget angstprovokerende for os. Nu er vi på vej op. Nu er vi lidt forfuset. Vi går på sådan en bjerg lige nu. Vi skal hen til en bro, som er en del af det her DMC-tur. Oh my god, det er en total gyngebro. Angelo og Frede, de er lidt nervøse. Film lige Angelo i ansigtet. Hvor er Angelo? Han er helt derovre bagved. For fanden, han er der. Oh my god. Ej, det er også, jeg forstår det godt. Det er også meget højt, det her. Virkelig. Det her, det er Seoul. Som er den her udsigt. Ja, det er så smukt. This is not funny at all. I'm getting very sick. Angelo, you're good. Nu sidder vi lige her og spiser, efter vi har været på vores DMC-tur. Og vi får også en masse ost i hvert fald. Der er noget dumplings med noget ost i creme. Så får vi sådan nogle lidt ala sushi-ruller og nogle fried chickens, der var Angelo spiser. Og det her, det er sådan noget meget koreansk. Det er sådan en ostenudelret. Det smager vanvittigt lækkert. Og Steven har lært at sige tak på koreansk. Lidt for dansk. Kom så mere. Han har fået en god vending. Kom så mere. Jeg skal bare sige det og mumle det hurtigt. Kom så, skat. Let's go. Let's do this. No! Every time. Okay, jeg skal have den grønne. Er det der? Er det her, vi trykker? Men det er ikke cool. Vi skal have den grønne. Kom så. Det er det, vi gør. Kom så. No! Vi skal brede på. It's a scam! Shaken. Åh nej. Kom så, Fred! No! Scam game. Næste kort. 4. 4, den har jeg. Jeg har den. Tag med drik. Drik. Det var meget Jeg tror ikke på dig. Du taber nu, tror jeg. Jeg tror, det er den der. Jeg har den ikke! Du har den ikke. Dobbelt op, vi Dobbelt op. Okay, Det er 4. 4 står det. Vi er taget på bar. Pengeseddelbar. Vodka. Vodka. På en tirsdag. I dag skinner solen. Ja, det gør, men det er rigtig koldt. Det er det. Og vi er ude og shoppe lidt. Her det er gaden, vi er på. Nu skal vi ud og have Korean barbecue. Det her det er all you can eat. Korean barbecue. Så nu skal vi vælge noget kød og Angelo er i gang med at tage en masse forskelligt her. Så skal vi også have noget ribeye. Vi skal
bare have lidt af hver. Så har vi bare alle de her lækre ting, vi skal lave nu. Så er vi klar. Så er vi koger. Bye bye, Angelo. Så er vi på lidt sightseeing i dag, og turen er gået til noget, der hedder Secret Garden, som er sådan tempelagtigt. Say cheese! Lige præcis. Altså, de her gader er de hyggeligste gader. Så er der bare en masse små caféer og restauranter og butikker. Det er mega vibes. Vil I drikke kaffe nu? Det kan vi også. Fordi så er der en kaffe nu. Ej, så er der alle mulige forskellige her. Man kan få croissanter. Ej, nej. Hvor lækkert. Milk cream. Ej, hvor er det lækkert. Og kager her. Jo. Den er salty Den sauce. og lækker. Vi har lige bestilt en lille kage her og noget kaffe, som vi glæder os til at smage. Lille kage. En stor lille kage. Godt, vi kun bestille én. Til det. Ja. Men det er et super, super hyggeligt sted, vi ender at sidde nu. Vi er inde på en dansk morgenmadsted og får dansk mad. Sammy får lige en hjemmebagt bolle med smør. Og jeg har bestilt til morgenmad rugbrød med et blødkagt æg og en komteost, og jeg glæder mig så meget. Se nu her. Det her, det er glædelse. Hvad har lang tid alligevel? 11 dage snart? 10, ja, det er rigtigt 10. Og så skal jeg hjem, og min tur hjem, den tager bare kun 13,5 timer. Ja. Længere end på vej hjem. Ja, det er lidt mærkeligt. Det tager lige 2 timer mere, og du mellemlander samme sted i München. Faktisk lidt weird, ja. Nu er vi på dansk. Men det har været hyggeligt, at du har været her. Så kommer bare til at savne dig igen. Ja, i lige måde. Jeg havde lige vendt mig til, at I ikke var hjemme. Nu skal du kommer vente. vi bare forfra igen. Ja. Hvordan siger man tak på koreansk? Og hvordan fordanskede vi det? Kom så, hej med dig. Kom så mere. Kom mere videre. Det hører vi har styr på det. Kom så, hej med dig. Kom så, ham der. Og som I kan se her, så er vi i øjeblikket i Gangnam-distriktet. Og her har vi så de kendte Gangnam-style hænderne. Gangnam. Fred, hvordan siger man det? Gangnam-style. Kan I lige lave dansen? Er vi typerne? Jeg var lige Fuck, det er lang tid siden, jeg har set den. Det er fandme en stor by, det her. Det er nogle flotte omgivelser, vi er i blandt. Vi er nået op på toppen af Toppen af poppen. Toppen af bjerget. And what a view. You're doing great, honey. Thank you. Det klør på min mave. Lige der. Nødt til træning. Det er faktisk godt, ja. Nu spiser vi vores sidste morgenmad, inden vi siger farvel til Fred. Sidste morgen nogensinde. Ej, det ser lækkert ud, hva'? Nu er vi i lufthavnen og skal til at tjekke ind. Har I nogle sidste ord til vloggen? Vi kommer til at savle. Jeg er ikke helt sikker på det. Og vi er trætte.